Velkommen til en ny uge her i Valpekassen hos Ellas Valpe. Og de er blevet noget større siden sidste gang. Ja, hvor dejlige. Hej med dig, ven. Ja. De er kommet i en større kasse, hvor der er opdelt et pap og tæppe for at renlighedstræne dem. Ja, lige så stille som de lærer at lave tis så stort på den på pappet. Og så holde rent der, hvor de skal sove og spise. Ja. Der er lidt larm på her i baggrunden. Det er I helt ligeglad med. Ja. Og sådan de sover eller er ved at spise mad, så er det godt tidspunkt i at lave lydtræning med dem. Og det bliver også en god idé, når jeg kommer hjem. Der bruger vi tit nogle filer fra YouTube, eller kører en støvsuger rundt ved dem, eller hvad man kan finde på. God til det. Yay, det er I da. I er gode til det. Ja. Larmer. Larmer. Og man må rigtig gerne skrue godt op for lyden. Man skal ikke skåne sin lille valp. Ja, det giver nogle gode, robuste valpe, det der, men de er vant til, mange forskellige lyde. Ja. Ja, og det er et godt tidspunkt nu, mens de er forholdsvis små at træne dem. Ja, der faktisk ikke er noget, der er farligt. Nej, hoppa, ja. Ja, der er ikke rigtig noget, der er farligt. Og en god tidspunkt, det er også, når de får guffer, eller snakker med jer, eller spiser mad. Ja. Ja. Vil jeg prøve igen? Ja. Det er rigtigt. Ja, det er da. God til det. Og det gør ikke noget, at den lille hund er lidt bange for en ny lyd. Så snakker man bare roligt, stille og roligt til den. Ja. Og viser, at man er der for den. Ja. Og det er rimelig robust, det dem her. Det skal nok gå helt godt. Men hold endelig ved lige, når de kommer hjem. Noget andet vi også gør, nu ligger de jo meget stille og roligt, men vi sørger altid for at snakke med dem, der sidder pænt op for så stille og roligt. Ja, så de lærer, at man skal faktisk være sidde pænt og være rolig for at blive snakket med. Ja. Oh ja. Jeg er rigtig blevet trætte. Ja. Skal der lidt bides lidt? Ja. Og valpe, de lejeslår sig jo lidt som søskende, de gør i en børneflok. Så lejeslår sig valpene jo. Ja. Og det gør det her nogle søskende. Var du dygtig til at tisse på pappet? Ja, det var godt. Vi er herude i naturen og hygger med alle og valpene. Ja. Det er dejligt at komme ud. Ja. Det er dejligt. Og sådan en dejlig, smuk vinter, der er, som det jo stadigvæk er. Ja. Ja, det kan jeg mærke årstiden skiftende. Ja, de var også med ude i går i en ordentlig blæsevejr. Ja. Hej, Levi. Hvor vil I besøge af Levi her? Jeg skal lige ud og kigge til valpene. Ja. Ja, det er hyggeligt. Ja. Jeg er så glad for børn, de her valpe her. Ja. Jeg synes, de bare er dejlige. Ja. Og så Paja. Kan du løfte hende Paja op, så vi kan se hende? Det er hende, du har derovre. Ja. Vi skal lige have, så vi kan sige hej til hendes familie. Ja. Hej Paja. Og Levi. Ja. Åh, så fin du var. Hvad? Hej med dig. Og næsten ikke tid til at være heroppe. Nej, det er så dejligt at være ude og lege. Den der med at få ro på her. Armen, Levi, kan du vise, hvordan du gør? Ja. Jeg lægger den sådan her, og så hvis den ikke er stille, så putter den en hånd på hendes mave. Det er nemlig rigtigt. Og man skal ikke få ondt af den, selvom de piver. Så lærer de, så skal jeg bare pive og spralle, så kommer jeg fri. Når hun er stille,
og hun ligger stille på armen, så må hun komme ned. Ja. Og så er det bare i 10 sekunder, hun er stille, eller 2 sekunder, hvis det er rigtig svært. Ja, nu er det også svært herude, hvor der sker så mange nye spændende ting. Der, så er Levi. Så vil jeg sætte ting ned. Det er bare så fint. Det er bare morlig. Ja. Så sidder Levi her med alle fred. Ja, og er en dejlig dreng. Ja, det er du. Du er virkelig skøn. Ja. De har sådan nogle dejlige øjne. De er lige blevet stusset lidt omkring øjnene. Det gør vi faktisk jævnligt, så det ikke bliver forstyrret af hår omkring øjnene. Ja. Og så lærer de også at blive håndteret. Ja. Så det er en god idé at bare vende dem til, og om ikke andet så bare lige føre saksen omkring hovedet på den, hvor du lige klipper. Og man behøver ikke nødvendigvis at klippe. Men det er en god idé at vende sin valg til at blive udsat for forskellige ting. Ja. Men det skal du jo. Du skal jo klippes, når du bliver større, ikke? Det skal du. Så har vi Levi og Carlo her. Ja, der er også lidt spræl på dig. Og så er det Levi, han er bare øvet i at holde dem, indtil de stopper med at pive. Ja. Man kan også synes, at det er lidt synd for dem, men det er det faktisk slet ikke. Det er næsten mere synd, hvis man ikke lærer sin hund at lystre. Ja. De har brug for at vide, at der er en helt klar fører i flokken. Ja. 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 Oh. Du var ikke meget for det. Og du var ikke meget for det. Ja. Sådan. Så blev sat ham ned. Lige præcis der. Hvor han lige er lidt stille. Ja. Det er så fint. Det er også ekstra svært herude, hvor der er så mange spændende dufte. Og mor, hun er i nærheden. Og hun dufter nemlig rigtig dejligt. Hovsa! Hun dufter nemlig rigtig dejligt. Ja, af mælk. Ja. Selvom det ikke er så meget, hun gider den mere. Ja. Hun vil gerne valpene, men de skal lære at spise lidt mere selv. Ja, det er de også gode til. Nu lige passe godt på Ella. Det er simpelthen så skønt vejr uden et af fuglene synger, og det er så næsten forårsstemning, man får. Hvad så, Louis? Ligger du der og spræller alle fire ben i luften? Ja, yeah. Du er også dejlig. De er lidt forskellige i størrelsen, de her valpe. Nogle er lidt små, og nogle er lidt store. Men det er helt normalt. Der er også forskel på moren og faren. Ja. Yeah. Ja, yeah. Hvor dejlig, Louis. Og vi ser dit dejlige ansigt her. Hej med dig. Hej med dig, ven. Ja, du er skøn. Så har vi Levi og Sofus her. Søde Levi og smukke Sofus. Hej med dig. Ja. Yeah. Hey, nu smukke begge to. Ja, yeah. Du er sådan en fin lille krøltop. Ja, yeah, det er du da. Ja, yeah. Får du stol i øjnene. Ja. Yeah. Det er også dejligt. Ja. Yeah. Det er en dejlig dag. Det er det. Ja. Yeah. Hej, familie. Så har vi Flemming Norsker. Ja. Yeah. Flemming Norman. Ja. Yeah. Du skal nemlig til Norge. Det skal du. Ja. Yeah. Ja, yeah. Det bliver sjovt. Op til de høje bjerge. Ja. Yeah. Ja, han er lidt lysere end de andre også. Han er lidt forskellig i farverne. Ja. Hvor smuk du er. Det er du. Når en svalp slikker sig om munden og gaber, så er det sådan et fredstegn fra valpens side eller fra hundens side af, som viser, at vi er bare rigtig gode venner. Så kan man smaske og blinke med øjnene og gabe til dem, og vise, at vi vil bare fred og fordragelighed, og vi er bare gode venner. Ja, yeah. Det er sådan lidt hundesprog. Det er det. Ja, yeah. Yeah. Oh, du er så god. Ja, yeah, vi er gode venner. Ja. Yeah. Så har vi Levi og Oscar her, som den sidste rosin i pølseenden. Ja. Yeah.
Ja, du er også dejlig. Det er du. Der er lidt mere pels i hovedet på dig. Åh, ja. Åh, du har lidt travlt. Du vil gerne ned og lege med de andre. Ja. Ja. Elsa. Nu er du fin. Ja. Og så kan du prøve at give ham ro på armen, der lige når han spræller lidt. Det vil være et godt tidspunkt. Ja. Når det bliver lidt større, så kan man give dem ro ved at sætte dem ned på sit foran sig, hvor man selv sætter sig ned på huk og holder en hånd på brystet eller på ryggen af den, og lige giver dem den der ro. Ja, det handler ofte om, at de skal lige finde slukknappen, når det bliver lidt vilde. Ja. Man kan også tage dem under arm. Ja. Og det er en god del at lære sine børn at håndtere valpen også, så de også kan hjælpe til med at træne hunden. Ja. Det er også dejligt, når man lige møder en kat. Ja, ja, det er hyggeligt. Ja. Og vi har også et par heste herude. Så det møder lidt forskellige dyr. Ja. Og det er okay, at nye ting er lidt farlige. Så. Ja. Hej med dig. Ja. Hej med dig. Hvad så med dig, ven? Ja, hvad så med dig, ven? Vi øver valpene i, at når de sidder pænt, så får de opmærksomhed. Ja, yeah. Det gør vi. Og hvis de hopper op, så må de gerne få sådan en lille kærlig puff ned. Ja. Yeah. Ja. Yeah. Og det har ofte sådan et dominoeffekt, så det er den, der sidder pænt. Så forstår de jo, men så får man opmærksomhed, når man sidder pænt. Ja. Yeah. Det gør man nemlig. Ja, yeah. Som det skal man vente lige lidt. Der var en, der satte sig pænt. Ja, yeah. Yeah. Det er jo flot. Der er også en med, der sidder pænt der, Levi. Ja. Han fandt lige ud af, at man skal faktisk sidde for lige at få opmærksomhed. Ja. Og det er rigtig god til det normalt, hvis man herude er lidt svært, når der er så mange ting, der sker. Ja, du kommer også der. Så der kommer det lige på stribe. Og det er en god idé at vente dem til derhjemme også. Fordi der er ikke noget værre end en hund, der hopper op og ned af gæsterne, når man skal have besøg, eller man kommer og ser pænt tøj. Ja, så hold endelig fast i det. Ja, der skal lege slåses lidt. Ja, det hører sig til. Ja, vi vil rigtig gerne sige tak for nu. Tak fordi I fulgte med. Ja, kom så valpene. Ja, så kom der. Det var godt, I kom. Vi er jo også i indkald. Og det er en god idé at gøre, når man sådan lige har dem lidt på øjenkontakt. Og ved, at de sådan lige lystrer efter, når de lige hører. Hvis de er optaget noget og langt væk, så kan man ikke regne med, at de vil komme. Ja, så her i starten drejer det sig om at få nogle gode succesoplevelser. Ja, hvor de simpelthen lige kommer, når man lige har dem. Ja. Og så giv dem noget guf, når de kommer. Og giv dem fri ret hurtigt igen, når du lige har kælet med dem. Ja, eller givet dem en guf. Ja. Så forbinder de der med at komme. Det forbinder de med noget rigtig rart. Godt. Nå, nu vil vi sige tak for nu. Og vi ser jo rigtig mange af jer her i weekend. Det glæder vi os til. Ja. Glæder os til at møde jer. Hvad skulle du sådan gløse efter? Ja, samtidig når man bliver rigtig glad og ivrig, så kan man godt sådan få helt klør i kroppen. Ja, det kan man nemlig. Fik du lige det? Åh, og så blev jeg helt kulder. Ja. Hej hej.